No, chimps they really don't like rain. But I don't think humans does either. A few people. But I don't think humans does either. A few people. But I don't think humans does either. A few people. But I don't think humans does either. A few people. Nikoline altså. Nikoline altså. Nikoline altså. Ja, nu skal hun ind. Han har da en. Han skynder sig virkelig. He's galloping. He's the top alpha. Jeg ved ikke, om vi gælder. Er han ikke at prøve?
Hvis jeg Du kommer ikke til mig en tanke. Ej, hvor er det godt. Det regner, og så tager vi taxi. Det går det. Har du inte blivit så mycket över vattnet i den där inne? Hun ville gå ud. Svabba så. Det var en hurtig tur ude. Det er Knaus. vi skal også Og vi er altså henne. Vi er allerede henne i stop. Henne i vores sted. Det sted, vi skal være. det sted, vi skal være. Nå, med løverne. Der er flere. Der er i familie med hinanden. Han har sådan nogle armpuder på, eller skulderpuder. Jeg havde sådan 8 taster, der virkede nogle gange, og så stoppede de med at virke sådan fuldstændig her på nogle dage. Og det er lidt svært at sidde med. Så kan jeg godt forestille mig. Der sidder man godt. Er der blevet åbnet til maden deroppe? Ja, nej, det er der egentlig ikke. Vi er udenfor. Så det er først med lukkevagten tager dem ind. Okay. Og de åbner for maden i forhold til, at vi skal løbe ind. Og så en zoner mad og løbe ud. Så det er først når alle sammen er inde, at de bliver begyndt med deres strøm. Så nu er det dejligt vejr.